Har du sat nogle mål for 2014? Hvor med nogle nytårsforsæt? Hvis du har sat nogle mål, er du på det rette spor, eller er du bare forvirret og frustreret? Heldigvis, målsætning er faktisk ret nemt, og det er meget kraftfulde værktøj. Men de første sted, man skal starte er, hvad er det din gode glæde? Hvad er dit livsformål? Hvis du starter at bruge noget tid til at tænke over det, så kommer din mål op. Og når man mål kommer op, så kan du bruge den simple og kraftfulde formel, jeg vil dele med dig om lidt. Men før jeg fortæller om den her formel, vil jeg fortælle dig en lille historie. Det er en historie om nogle mennesker, som var uddannet i Harvard. Og det de gjorde er, de spurgte de her unge mennesker efter de var færdige med deres uddannelse, har du sat nogle mål? Og hvis du har sat nogle mål, har du skrevet ned, og har du lavet nogle planer til at opnå dem? Og det resulterede var meget spændende. Det de fandt ud af var, 84% af mennesker har ikke sat nogle mål. 13% af mennesker har sat nogle mål, og 3% af mennesker har sat nogle mål og lavet en plan, og hvordan de skal opnå dem. 10 år senere gik de til hver eneste person og spurgte dem om, hvordan ting var. De fandt ud af, og jeg ved godt, man kan ikke måle alle ting i penge, men det her er en god eksempel. De fandt ud af, de 13% af mennesker, som har mål, men ikke skriver dem ned, og ikke lavet planer til, hvordan de opnår dem, tjente gennemsnitligt dobbelt så meget, som de 80% af mennesker, som har ikke nogen mål. Men de her, hvor de gode er, de 3%, som har sendt dem mål, skrevet ned og lavet planer, hvordan de skal opnå dem, tjente faktisk 10 gange så meget, som alle de andre 97% af mennesker. Det er tankevækkende. Jeg personligt bruger målsætningen meget. Vi bruger den internt i vores firma. Det er vores firma målsætningen for 2014. Det er Rasmus Ishånd, som står bag på kameraet. Det er Kasper Ishånd, som sidder og dirigerer. Og ind imellem er vores mål. Nummer 1 er, vi vil gerne lære god karma ind i vores firma. Vi vil også gerne have en vis antal omsætning, fordi vi ikke har en vis antal omsætning, så er det ikke nok mere på bordet til mine børn og til mine kollegaer. Vi vil gerne gå vores events til at være virkelig spændende, og vi er sikre på, at det er på det rette spor, og du skal nok få glæde ud af dem. Vi vil også gerne komme i gang med video, og det er nummer 2 her. Det er grænseoverskridende for mig, men jeg er ikke død endnu, så jeg tror, vi fortsætter med dem. Og vi har vores taknemmelighed af timer, som den video, du må til næste uge, kommer til at handle om. Så tilbage til målsætning. Hvordan er det, du lærer målsætningen rigtigt? Først og fremmest, hvornår du har dit mål, så skal du skrive den ned. Fordi du skal ikke skrive den ned, så er det en drøm. Så lad os sige for eksempel, det er 5 kilo for meget her, så det mål er, jeg vil gerne tabe 5 kilo. Så skriver man ned, alle vil gerne tabe 5 kilo. Men det går det ene stærkere. Det er bedst til at skrive det ned, som du har opnået dit mål. Så i stedet for at skrive, jeg vil gerne tabe 5 kilo, siger jeg har tabt 5 kilo, sæt en deadline på, det kunne være den 31. juli, og underskrive. Det er meget vigtigt, du lader den personligt med din egen håndskrift, og ikke på en computer, fordi din egen håndskrift har en magisk energi, som hjælper dig til at opnå dit mål. Det er også vigtigt, at du skriver dem ned, som du har opnået dem, i stedet for, du vil gerne. For eksempel, hvis du siger, jeg vil gerne tabe 5 kilo. Det er ikke det, du ønsker at gøre. Du vil ikke gerne gøre det. Du vil gerne fysisk opnå dem. Så du skal altid skrive den mål ned, som du har opnået dem. Et andet vigtigt ting til at gøre med målsætning er til at inkorporere ind til din mål noget ting, som godt er glæde og det er fordel med at opnå det mål. For eksempel med fedtet. Du kan skrive, jeg har tabt 5 kilo fedt. Mine venner og familie fortæller mig, at jeg ser rigtig godt ud. Jeg har mere energi. Jeg kan passe mine yndlingsbokser. Og livet er godt. Det giver dig mere motivation til at gå i gang og lære det mål. Og arbejde på det og lære det mål. Rom var ikke bygget på en dag, så det er også vigtigt at anerkende, om man skal bare tage den ene skridt ad gangen. Men hvornår du tager den ene skridt ad gangen,
Lær nu det første engineering. Hvis du vil gerne tippe fedt, hvad skal det tage til at tippe fedt? Det kunne godt være, at du skal med til en fitnesscenter. Det kunne godt være, at du skal igennem din køkken og fjerne alle de mad, du ved er usundt. Ikke være fanatisk, det er de 80-20-regler. 80% sundt, 20% har de sjov. Men de fleste mennesker går de omvendt. Det kunne også godt være, du besluttede dig om, okay, jeg virkelig vil gerne komme i god form og gå 2014 til en fantastisk år. Nu går jeg selv i min seng til en fornuftig tidspunkt. Jeg slår på fjernsyn. Det er ikke noget der, som virkelig tæller mig, og det er ikke hjælper mig til at være mere glad. Jeg går simpelthen i seng kl. 10, fordi jeg ved, når jeg får en god nat søvn, jeg vågner med mere energi, så har jeg mere energi til at træne, så er jeg en bedre person til at være omkring, fordi jeg er ikke træt og lidt småsør. Så hvornår du ved, eller hvornår du vågner om morgenen, og du er træt, så tit man trænger til sukker eller koffein, og det hjælper bestemt til ikke med fedt til. Og den sidste ting, jeg vil gerne rådgive dig til at gå med en målsætning, det er til at skrive den mål ned igen i hånd, som du har opnået med dit fordel ind, og sæt den på din køleskab, sæt den i din bil, sæt den i din køkken, så du bliver mindre om det. Prøv det her. Jeg tror, du bliver overrasket over resultatet. Held og lykke, og vi ses til vores næste video om taknemmelighed.